Hej, det er mig, Foxy. Og kan I ikke huske mig? Jeg håber, I kan huske mig, fordi jeg er ikke så aktiv for tiden. Hvad så allesammen, og velkommen tilbage til endnu mere Bloons. Hvis I ikke vil se Bloons, så er det også uheldigt. Men giv den nu lige en chance, ikke? Bloons var det eneste, jeg lige tænkte, jeg kunne finde på at lave. Altså, det er bedre end ingenting, er det ikke? Eller måske er det, det ved jeg ikke, det finder vi ud af. Smid et kæmpe stort fedt like, hvis du gerne vil se mere Bloons i hvert fald. Så vil jeg måske lave noget mere af det. Sådan lidt mere frivilligt. Ligesom i dag. I dag det er også frivilligt. Og hvad har vi her? Nå, det er det her. Okay, fint. Vi har også det her Odyssey. Vi kunne måske i fremtiden, måske en anden gang, lave en Odyssey-video. Den bliver nok lidt længere, men altså, det kunne da være sjovt, kunne det ikke? Men det, jeg tænker, vi skal den her gang, det er simpelt. Bonusbelønninger. Hvor går den gyldne ballon hen? Okay. Der er det her nye map her. Jeg har ikke spillet det. Det ser relativt svært ud. Fordi de kommer fra forskellige sider. Jeg skulle ikke lukke den. Den hedder Balance. De kommer fra forskellige sider og blander sig her. Og det ser irriterende ud. Men ved du hvad? Lad os tage den på mellem. Skriv en kommentar nedenunder, hvis du gider. Det ville være fedt, hvis du gad. Og ellers. Jamen, så nyd videoen. Og hvis du ikke kan nyde bare at se videoen, så have den kørende på en anden skærm eller din telefon eller et eller andet. Prøv, vi skal bare hygge os, okay? Og hvis vi ikke kan hygge os, så er der også noget fuldstændig galt. Det bliver sgu nødt til at sige. Hvad skal vi gøre det symmetrisk måske? Det kunne faktisk være en lille bitte smule fedt. Never mind, jeg kiggede ikke særlig langt. Kan jeg også fornemme på det hele. Men ved du hvad, så har vi bare noget ekstra popping power deroppe. Hvad er der overhovedet plads til her? Ingenting. Okay, svaret er ingenting. Svaret er absolut ingenting. Men ved du hvad? Det her, det virker også, det her. Det skal nok virke. Okay, jamen, velkommen til Balloons, mand. Her der spiller vi, og vi hygger os med at poppe balloner. Det er jo selvfølgelig super hyggeligt. Det er, som det skal være. Okay. Vil vi have hurtigt på? Jeg tror faktisk bare, vi vil have, at den skal skyde hurtigt. Fordi jeg tror ikke rækkevidden, den er så vigtig. Selvfølgelig. Jeg ved hvad, rækkevidden, den er vigtig. Mest på grund af camo, tænker jeg. Sådan der. Eller vi har også camo deroppe, men stadigvæk. Okay, prøv nu at høre her, altså. Prøv nu at høre her. Okay, det er længe siden, vi har lavet Bloons ind på kanalen som video. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Jeg tvivler stærkt, men ved hvad, ja, okay, prøv, jeg skal nok holde kæft nu. Okay, vi har $400 lige om lidt, hvilket jo er super nice, kan vi lige gøre sådan her, bare lige for sjov. Sådan, mand. Vi kan gøre sådan her, så vi starter med at opgradere vores lille båd, som simpelthen bare vil skyde de her druer rundt. Jeg tror, det er druer, ja, druer. Jeg kaldte dem altid vandballoner, men det var bare druer. Vandballoner synes jeg vil give meget mere mening. Men nej. Det er også fint. Brændende vand. Okay, whatever. Sådan der. Kan vi ikke lige gøre et eller andet her? Sorda er virkelig god her i midten, hvilket jo bare er fantastisk. Fordi hun kan jo basically nå det hele. Så det er jo awesome. Og hvad vil vi have heroppe? Vi vil nok gerne have den her. Eller den her. Den tror jeg bare ikke, vi får råd til. Ej, skal vi ikke prøve? Det kunne være lidt sjovt. Det kunne faktisk være rimelig cool at få den øverste der. Ja, lad os gøre det. Lad os komme så tæt på den der ilden som muligt. Lad os gøre det. Det er vores mål. Vi har et mål nu, boys. Vi har et mål. Vi skal have 50.000. Easy. Easy peasy lemon squeezy, som man siger. Okay. Er der plads til flere både her, eller har jeg virkelig gjort, så jeg bare fylder det hele? Det var måske ikke så smart. Men det er jo, hvad der sker. Det er jo desværre, hvad der sker, når Poxy han ikke tænker sig om. Og det gør han ikke særlig tit, men så når han gør, så gør han det heller ikke særlig godt. Det er jo, hvad der sker. Men det vigtigste, det er, at vi sidder og hygger os, og jeg sidder og hygger mig. Så jeg håber også, at videoen den kommer til at klare sig godt. Lad os se her. Alchemist her, maybe. Måske her. Der er jo ikke plads. De må slet ikke være på bladene. Okay.
Det gør det måske en lille bitte smule mere besværligt, men sådan er det jo. Sådan er det jo. Se her. Åh. Kan vi gøre sådan her? Jo, easy. Okay. Jeg kan faktisk sindssygt godt have sådan en lille abbekat her. Og så skal den... Ja, så skal den kunne hoppe frem og tilbage. Det kunne altså være rimelig awesome. Det kunne altså være rimelig cool. Jeg tænker også, at vi skal have en hernede. Bare så alting bliver poppet, ikke? Lad os prøve. Lad os prøve. Den kostede 3.000, den der mand. Sådan der. Kom on. Kom. Kom med alle jer camo balloons. Det bliver min død. Det bliver camo balloons. Sådan der. Og så... Hvis vi lige pauser det et godt tidspunkt, så kan vi bare se, at boomerangen den flyver frem og tilbage. Forhåbentlig støder den ikke ind i noget. Det skal den da helst ikke gøre, men altså... Det ideelle scenarie, det er, at de kommer lidt tættere på, så at... Ja, den bare springer frem og tilbage. Om det kommer til at ske, det er så en anden side af sagen. Det er så en helt anden side af sagen. Jeg tror, vi skal have nogle ninjaer rundt omkring. Bare fordi camo, ikke? Bare på grund af camo. Måske ikke. Måske vi skal have en troldmand. Skal vi have en troldmand? Hvad er det, jeg ikke kan se? Der var et eller andet sted, hvor jeg ikke kunne se noget. Okay, whatever. Whatever, man. Sådan der. Og... Skal vi have en mørkets fyrste? Ej, ikke på den her bane, vel? Jeg tror faktisk, det vil være rimelig skrald. Det kunne godt være, at vi skulle have sådan en her. Og ham kan vi så også have på den anden side. Kunne det ikke være lidt cool? Jeg tænker, det kunne være lidt cool. Nu køber vi en masse, og vi fokuserer ikke rigtig på noget. Men ved du hvad? Det er også en strategi en gang imellem. Prøv lige at se her. Alle de farver rundt om... Ej, det virker faktisk virkelig godt. Det virker faktisk overraskende godt. Okay, lad os se her. Bang, bang, mand. Sådan. Skide godt, mand. Okay, kom nu. Den køber vi bare, den der. 3.000, så kommer der ild i stedet, og det er jo også cool. Det er jo også cool. Køber den bare, fordi den er cool. Sådan der. Nice. Smukt, lækkert. Det er, som det skal være. Okay. Hvad er det nu lige sådan en ubåd her, den kan komme til at koste? Okay, det er relativt billigt. Fordi så kunne det jo være, at vi kunne lave en masse ubåde hernede. Fordi at jeg har ikke gjort plads til dem her, fordi at jeg er en spade. Så det kunne jo godt være, at vi skulle have en masse ubåde hernede. Der simpelthen havde ballistisk missil. Det kunne altså være rimelig cool. Der er plads lige... Kan vi komme lidt tættere på? Nej, sådan der. Lige der er der plads, og det er selvfølgelig også bare dejligt. Og der er ikke plads til mere. Nope. Ej, prøv at, vi kan lige så godt udnytte alt den plads, vi overhovedet kan få, okay? Lad være med at fylde så meget, Foxy. Det kunne være lækkert. Sådan der. Ja tak. Kan vi have en ubåd mere så? Der var lige plads, men... Spørgsmålet er, hvor meget vi lige kan komme tæt på her. Ikke tættere end det her. Okay, fint. Men det er også bedre. Det er også bedre end det, vi havde før. Prøv lige at se, hvordan det går, mand. Uha, det er så dejligt. Okay, og der er ikke plads her. Det tænker jeg ikke. Okay, skide godt. Skide godt, Egon. Hurtig magi. Yep, skader de fleste typer balloons. Det vil vi gerne have. 32.000. Jeg tror altså, at sådan en ærketrollmand er lidt mere safe, bare for at komme videre. Men det kunne også godt være ham her, han kunne et eller andet. Det kunne jo godt være. Det kunne jo sagtens være. Men jeg ved det ikke. Jeg tror lige nu... Hvem har poppet mest? Det har ham. Ved du hvad, så gør vi det sådan her. Så gør vi det til ham her. Så vi gør sådan her. Bang, bang, mand. Og så 32.000. Så får vi simpelthen en ærketrollmand. Og ærketrollmand er bare dejlig. Den kan et eller andet. Den kilder alle de rigtige steder. Og det er jo selvfølgelig bare, som det skal være. Det er bare, som det skal være. Hvis vi lige bruger vores ability en gang imellem. Nu får vi også snart vores svære angreb.
Hvordan fungerer det egentlig, når der er flere veje? Kommer der så flere af os? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, men jeg vil gerne finde ud af det. Jeg vil rigtig gerne finde ud af det. Hvornår får vi det? Lige efter. Sådan der. Okay, lad os se her. Kommer vi flere steder hen? Wow! Okay, det gør vi. Vi kommer mange steder. What? Ej, det så cool ud. Ej, det så mega cool ud. Jeg tager den lige slow motion bagefter. Eller normal mode. Fordi det er det jo teknisk set speed. Okay, lad os lige vente på, at der kommer nogle balloner, ikke? Det skal lige være noget pop, ikke? Okay, lad os se her. Ved du hvad, vi venter til runde 63. Runde 63, den er altid farlig. Det der, det er heller ikke noget problem for os. Endnu i hvert fald. Hvor er det lækkert. Kan vi ikke lige gøre sådan her? Bang, bang. Sådan der. Og missilerne her, de hjælper simpelthen. Det var allerede sejr, men ved du hvad, vi fortsætter selvfølgelig. Vi fortsætter. Selvfølgelig gør vi det. Runde 63. Og den her, den havde også været god at bruge den på. Men ved du hvad? Vi venter. Vi er halvvejs til ærketrollmanden. Hvilket jo kunne være så lækkert. Det kunne være så lækkert. Okay, lad os se her. Lad os se her. Altså, vi klarer det uden problemer lige nu. Kan vi gøre sådan her? Ej, jeg glemte slow motion. Jeg glemte slow motion igen. God damn it. Ej, det er slet ikke noget problem lige nu. Overhovedet. Sådan der. Nej, de dør bare så snart de kommer ind i midten. Hvor er det fedt. Slow motion her. Hold op, der er mange. What? Ej, hvor er det. Ej, der var mange af hende. Hvad? Der var ikke kun en. Det var fordi de går hver deres vej. Oh my god, mand. Så der kommer fire herover, fire her. Så der er 8 i alt. What? Vi ser det lige igen. Hvor er det cool. Hvor er det cool. Okay. Vi er der næsten 10.000, og så har vi en ærketrollmand. Og ærketrollmand er sgu bare dejlig. Det har jeg nævnt en gang. Men ved hvad? Bare lige, så vi er på den sikre side, så nævner jeg det igen. Nævner jeg det bare lige igen. Okay. Sådan der. Ej, ja. Det går jo fremragende. Jeg gad jo godt have ham her, men det kommer bare ikke til at ske lige nu. Desværre. Jeg tror, jeg har brugt ham en gang før. Inferno-ringen her. Så jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Men han skulle gerne være buffed. Jeg tror faktisk, den ene gang, jeg har brugt ham, det var, hvor jeg lavede en video på, at han var blevet bedre. Whatever. Hvorfor kalder jeg det en han? Det er basically en af de få ting, der ikke er en ape. Okay, whatever. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Spring desværre for yep. Okay. Jo. Ej, hvor er det cool. Jeg kan godt lide den her bane. Der er ikke mange steder at placere tårnen, men den føles bare godt. Den føles godt, den her bane. Ej. Et eller andet tidspunkt, når der er så mange balloner herinde i midten og hele vejen ud, det kommer til at se så godt ud. Det kommer til at se så godt ud. Okay, vi er der næsten. Vi er der næsten. Sådan der, mand. Let's go. Skide godt, mand. Okay, kan vi få en. Kan vi ikke. Er der ikke plads til ham der? Kan man slet ikke. Er du så tyk? Oh my god. Okay, det kan man ikke. Han fylder åbenbart en hel del. Men kan vi slet ikke. Den mindste æb her. Nej, okay, han kan heller ikke være der. Er blå farlig eller hvad? Nej, okay, der er bare ikke plads. Fint. Hvis det skal være på den måde. Okay. Jo. Det er også i orden. Okay. Så hvad er det næste, vi kan gøre? Springende? Ja. Fortryllende klinger. Ja. Det er det der gør, at... Det er det, der gør, at vi får ekstra skade på alle balloner, og de tager skade over tid og sådan lidt. Hvilket jo er sindssygt lækkert. Det er altså bare dejligt. Der er slet ikke plads overhovedet til noget som helst. Og ved hvad? Det er også i orden. Kan vi få sådan en her? Og så... Jeg tror faktisk, jeg fik at vide, at det her det var sådan rimelig, rimelig lækkert. Altså, der og så der. Så ved hvad?
Lad os prøve. Lad os nu lige prøve. Vi har allerede poppet 200. Så det er da noget. Nej, ved du hvad? Jeg tror faktisk, der er noget, der er endnu bedre. Ja, jeg tror, det her det er endnu bedre. Jeg tror, det øverste det er endnu bedre. Fordi nu er vi så tæt på midten som overhovedet muligt. Vel? Så vi kommer ikke tættere på. Vi kommer ikke tættere på. Men så når der er nogen, der sidder fast her, så får de nogle istapper på sig. Og så popper de nogle andre. Ja, prøv lige at se det her. Prøv lige at se det her. Okay, det skal nok blive godt. Det skal nok blive godt. Okay. Okay. Den havde også været ond. Men nej. Det tror jeg ikke, vi gør. No. Hvor er det cool. Hvor er det cool. Og det gør især ondt, hvis der er nogen lige her. Fordi de får bare 4 i hovedet. Wow. Død og ødelæggelse, mand. Sådan. Hvor er det cool. Der er ikke noget, der overlever. Der er ingenting, der overlever. Kan vi have noget her? Ej, det havde ellers været så cool. God damn it. Der er plads der. Jeg tror bare ikke, vi får ramt særlig meget, hvis der skulle være noget der. Okay, jo. Kan du så lige forsvinde her? Og så når ærketrollmanden lige kan nå ham, så gør det eddermame derude sundt. Det gjorde ingenting. Okay, fint. Skal jeg sådan her. Bang, bang. Den er lidt farlig, den der. Den er lidt farlig, men ikke farlig nok, kan man jo så sige. Okay. Lad os se her. Jeg tror, det havde været rigtig ondt. Hvis vi kan få den her Inferno-ring, det tror jeg altså virkelig kunne være rimelig pok-champ. Vi har ikke plads til en village nogen steder, altså overhovedet. Så det skal nok blive spændende. Vi kan selvfølgelig også have en masse helikopter og fly herude. Det kunne man også sagtens. Jeg har faktisk en strategi i hovedet. Men jeg vil faktisk bare helst gerne have den her. Men jeg er så mange for de der DDT's, camo luftballoner. Dem er jeg altså lidt bange for. De kunne altså godt være rimelig uhyggelige, fordi de er camo, det skal vi huske. De er camo, folkens. Vi kan jo nødvendigvis ikke skyde dem. Det er derfor, vi har ærketrollmanden. Men han kan jo nødvendigvis ikke tage dem alle sammen alene. Sword er her også. Jeg ved ikke, om hun kan gøre særlig meget mod dem, dog. Men det finder vi vel ud af. Jeg kan ikke lade være. Okay, vi mangler kun 7.000. Okay, ikke mere. Oh my god, kom så. Vi gør sådan her. Fordi det ser ud til at skade rigtig meget, når Sorda først får lov. Prøv lige at se den skade der. Okay, lad os gøre sådan her. De der klinger der. Det skader ikke så meget, men altså, det er fint. Det vigtigste er, at det virker. Okay, lad os se her. Bang, bang. Ja, prøv lige at se den pop damage der, mand. Kan vi ikke lige vise det igen? Jeg tror sagtens, vi kan vise det igen. Prøv lige at se, mand. Okay, og hun angriber os. Ligegyldigt. Okay, vi er der næsten. 500. Vi mangler 500. Kom så. Giv mig det. Ja, tak. Permanente flammer herop. Let's go. Okay. Jeg tror, vi bliver nødt til at fokusere en lille bitte smule på de opkommende. DDT's. Måske vi skal gøre sådan her i stedet. Er det ikke den her, der får... Jo. Jeg har en strategi her. Der er både jægerfly her. Men der er også at spamme dem her. Altså, det skulle nok også være super godt på en bane som den her. Ved du hvad? Vi tager bare lidt af hver, tænker jeg. Så tager wing app her. Okay. Et jægerfly mere. Bare så vi lige hurtigt kan gøre noget ved de der MOABs. Forhåbentlig. Der kommer en masse spam på skærmen. Det skal I lige være forberedt på.
Det skal I sgu lige være forberedt på. Okay, skal vi ikke lige fylde op hele vejen op til toppen? Det var da lidt uhyggeligt, men det gik da. Det gik da udmærket. Okay. Og så lige en sidste. Sådan der. En sidste af dem her. Ja tak. Let's go. Sådan der. Så nu er der rigtig mange bomber rundt omkring. Så på den anden side. Nu skal I se her. Nu skal I se her. Ups. Det var ikke lige meningen, jeg ville bruge den. Så skal vi have en masse af dem her. Om de... Nej, de bliver nødt til at have wingape. Og det er altså uhyggeligt det der, men de bliver faktisk bare totalt smadret, når de kommer ind i midten. Det er helt vildt. Holy moly, man. Damn. lad os gøre sådan her. Lad os lige fortsætte det, jeg havde gang i her, fordi... Så kan du altså bare være permanente eksplosioner, jeg sværger. Det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Det bliver så godt, det her. Gamers. Og jeg ved godt, der er rigtig meget spam på skærmen. Men det er jo, hvad der sker. Det er, hvad der sker, når man er Bloons-mester. Sådan der. Hvis I ikke har smittet et like endnu og stadigvæk ser med, hvad laver I, mand? Har I ikke subscribet endnu? Det er også en fejl. Okay, lad os se her. Runde 100. Jeg er rimelig sikker på, at vi klarer den. Fordi så snart de kommer ind her i midten, så er det bare død ødelæggelse. Helt seriøst. Ja. Ja. Ja, alting dør bare her i midten. Hvor er det cool? Okay, nice. Wow. Okay, alting dør alligevel. Altså, det er ikke galt. Prøv lige at se her. Jamen, det er så smukt. Let's go. Skal sådan der. Og runde 100 er nu klaret. Ja tak. Jeg tror ikke vi kommer super langt ved, hvad vi kan lige så godt fortsætte en lille bitte smule. Sådan der. Simpelthen level 20 her. Nice. Okay. Hvad kan vi opgradere? Jeg kan næsten ikke se noget som helst. Så det er selvfølgelig også super. Kunne det gøre lidt sjovere at lave en njovn. Lige her om lidt. Prøv lige se alle de eksplosioner, mand. Hvad skal de gøre? Og så især når de samler sig i midten, så går det bare ud over alle. Oh my god, det er fedt. Det er så fedt. Ved hvad vi kunne have i midten? Jeg kommer lige i tanke om, hvad vi kunne have i midten. Eller, hvad der kan skyde ind i midten. Det kan en mortar. Jeg bruger dem aldrig. Jeg bruger aldrig de her tårne her. Jeg bruger dem aldrig. Men prøv lige at overveje. Er det her midten? Jeg tror, det her det er midten. Prøv lige at overveje den store her. Nej, den største. Den største lige der. Lige der i midten. Kunne det ikke være cool? Det tror jeg vist nok, det kunne. Ja, og allerede alle de pops der. Så mangler vi altså bare lige den største. Den største. Prøv lige at se den eksplosion der. Boom. Et kæmpe ring. Gigaring. Nå ja. Hun har jo fået et opgrid. Ja, svær angreb og fejrer alle banespor tre gange. Hvor er det smadret. Okay, så nu angriber vi simpelthen banen tre gange. Så basically tre gange 8. Okay. Prøv lige at se, hvordan vi swipede lortet. What? Okay, hvor er det cool. Sådan der. De har fået lidt mere fart på, synes jeg også. Okay. Men altså, alt efter runde 100, det er også randomized. Altså næsten. Næsten helt randomized. Så du kan have et game, hvor du kommer til runde 107 og havde det meget nemmere. Og jeg kan komme til en runde 101 og bare blive fuldstændig smadret. Så yes. En eventuel kommentar, I kunne lægge, det var, hvad jeres rekordrunde er. Hvor langt har I nogensinde kommet? Og så er jeg ligeglad med, om det er easy eller hard, eller hvad det er. Hvor langt er I kommet på en bane? Det vil jeg gerne høre, nede i kommentarfeltet. Så kan vi se, hvordan jeg kommer længst. Jeg tror snart, vi slutter.
Jeg tror snart, det går galt. Jeg tror ikke, der går lang tid. Og så er det slut. Så er det slut, boys. Så er det slut. Ej, hvor er det fedt. Hvor er det smadret. Jeg kan ikke finde musen. Hvor er musen? Den er der. Den der. Hold da op, mand. Damn. Ej, jeg kan godt have mit sort swipe lige nu. Det kunne bare lige... Ja, prøv lige at se de pops. Ej, hvor er det. Ej, hvor er det smadret. Hvor er det smadret. Okay, jeg gad sindssygt godt have den her nu. Okay, du var godt nok inde og vende rundt her. Du var da næsten på vej ud. Næsten. Det var sidste omgang, skulle du ikke? Jeg tror, de tager et par omgange. Okay, det var virkelig dårligt timet, det der. Fint. Jeg skal også sådan her. Hvor er musen? Den er der. Jeg vil rigtig gerne have den store. Come on, det kunne være så fedt. Det kunne være så fedt. Kom nu. Kom nu, please. Ja, tak. Den går helt ud. Den går helt ud til enden af banen. Ej, hvor er det kogt. Okay. Nice. Okay. Hvor godt den virker, det er en anden side af sagen. Men den er her i hvert fald. Prøv lige. Ej, hvor er det godt. Okay. Damn. Mhm. Jo. Jeg har lavet et eller andet, og det virker. Og ved hvad? Det er jo det, der er det vigtigste, ikke? Nå, okay. Så var der noget, der kom ud. Hvad kom ud? Dem der. Okay, fint. Det er der ikke meget at gøre ved. Lad os sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, at du nød den her video. Kunne I godt lide, så selvfølgelig like, subscribe, tryk på klokken og alt det andet fisk der. Hvis I gerne vil se mig spille igennem en Odyssey, så må I det jo gerne sige til. Skriv det ned i kommentarfeltet. Vi kan få nogle præmier, hvilket kunne være mega nice. Kan I have det godt. Hej hej.